I troede sikkert alle sammen, jeg havde glemt omkring den her serie igen, right? Ja, jeg er sgu nok ret, eller ikke glemt, men jeg har meget bevidst negligeret den, så det beklager jeg, der ikke er nogen god grund til det. Det er bare for dårligt af mig. Jeg beklager. Men selvfølgelig, så er vi langt fra færdige med det nu, og det er 100% mit mål, at jeg først og fremmest selvfølgelig gerne vil afslutte serien, men jeg rent faktisk i år gerne vil gøre det lige inden, at det nye FIFA udkommer. Det er sådan lidt min plan for at være helt ærlig. Så ja, bare lige for en god ordens skyld, det er altså her, som I kan se, hvor vi slap sidst, hvis vi starter med at gå ind og tage og kigge på stillingen. Vi skal faktisk møde ligens nummer 1 lige pt. Det her, det er en super, super vigtig kamp, fordi vi ligger selv nummer 3, med 10 point, 3 sejre, 1 uafgjort og 1 nederlag ud af 5 kampe. United ligger lige over os, de har lige spillet en enkelt med uafgjort, de er ikke tabt endnu. Og City har altså gjort rent, hvor de har vundet alle deres 5 kampe. Så som sagt, det bliver en utrolig svær kamp, men også en rigtig, rigtig vigtig kamp, fordi med en sejr her, så kan vi lukke det hul, der er op til dem. Så ja, og for en god skyld, lad os tage at kigge på vores holdopstillinger, som vi plejer at køre med. Det er den her. 4-3-3 offensiv. Igen, det kan være, at jeg prøver at lave et eller andet om. Nu får vi at se. Men vi har i hvert fald Lukaku op foran Hazard. Og faktisk, jeg plejer faktisk at køre med Pulisic, eller undskyld, Timo Werner ude på kanten her. Sådan her i hvert fald. Så det hedder Lukaku, Werner op foran. Vi kører med Havertz, Goretzka, Kanté på midtbanen. Spinazzola, Rüdiger og Asia Walker nede i forsvaret med en deep på kassen. Det er sådan standard holdstilling, kan man sige. På bænken har vi selvfølgelig også Kepa, James, Silva, Kovacic, Pulisic, Jäger, Mount. Og så har vi så også herude sådan, ja, primært bare unge spillere, og så har vi lige Marcos Alonso, og så har vi Saúl, så ikke sådan den mest brede trup, jeg har, men stadigvæk, den er rimelig stabil. Så ja, det her, det er holdet. Igen, jeg synes det var måske en god idé bare lige at få det genopfrisket, fordi det er noget tid siden sidst, og som sagt, så har vi også stillingen, som vi så lige før. Så ja, jeg tænker ikke, der er så meget for, end vi selvfølgelig bare skal få gjort os klar til kampen mod Manchester City. Holdopstillingen er der jo ikke så meget at pille ved. Det er bogstaveligt talt lige som jeg nævnte den var lige før, som er vores standard holdopstilling. Jeg har ikke nogen grund til at lave om på noget som helst af det. Det er som sagt endnu en gang bare lige for en god undskyld, men de på kassen, Walker, AC, Rüdiger og Spinazzola ned i forsvaret med Kanté, Goretzka, Havertz på midtbanen, Werner og Hazard på de to kanter og Lukaku op foran selvfølgelig som altid. Og igen, nu ser vi lige den her kamp, hvordan det går. Det kan være, at jeg prøver at sidde og lege rundt med nogle andre holdopstillinger. Også fordi det er noget tid, siden jeg sidst har spillet det her, og siden da er jeg selv blevet lidt klogere omkring alle de her ting med holdopstillinger og sådan noget i FIFA 22. Så det kan være, vi lader lidt om på det. Igen, vi ser på det, som det kommer. Kampen mod Manchester City bliver i hvert fald interessant. Det bliver spændende. Det bliver tæt. Lad os håbe, at vi kan gå fra med alle 3 point. Oj, Hvordan kom de til afslutning på den der? Det lignede slet ikke, at den lå til dem sådan overhovedet. Men okay. God bold. Godt spillet det der, Manchester City. Godt taget af Ederson også. Sådan der. Kan vi lige nå en sidste chance? Det kan vi da i hvert fald. Lukaku, han får den her. En mod en mod keeperen. Hvem har vi med her? Der har vi Timo Werner, som gør det til 1-0, man. Ja tak. Let's go. Vi gør det lige på kanten af halvleg. Der var legit blevet for det til halvleg, hvis den der bold var blevet clearet. I stedet for så laver vi et vanvittigt kontraangreb. Sætter Lukaku i dybden, der bare sender den ind til Timo Werner. Og Timo, altså, selv i virkeligheden vil han ikke misse på den der. Selv i virkeligheden, så vil han ikke misse på den der. Og så bliver der selvfølgelig i samme ombæring flyttet til halvleg. Vi går altså til pause med en 1-0 føring, som er Ikke nødvendigvis fortjent, men heller ikke ufortjent. Altså det har været sådan City, der har forsøgt at skabe det meste, men de er allerede kommet til sådan de helt store chancer, føler jeg. Til gengæld har vi haft et par gode kontraangreb. Den første skulle vi have fået med ud af, den hvor Timo Werner slet ikke ligger den ordentligt ind. Den her gang er det ham selv, der får den inden foran, score til 1-0. Ja, det er jo som det skal være. Og well, der er gået en halv time af anden halvleg, og der er ikke rigtig sket noget faktisk. Vi er jo egentlig ret tilfredse med det her 1-0 resultat, så der er nogen grund til, at jeg går op og satser mere. Og så meanwhile, City, de har faktisk slet ikke skabt noget som helst. Så ja, vi kan lige få lavet nogle udskiftninger, mens vi er i gang. Jeg tænker, at vi kører en... hvad fanden gør vi egentlig her? Hvad gør vi egentlig her? Jeg tænker, at vi tager Mason Mount ind her. Så kører vi Timo Werner ind foran. Vi skal have lidt mere pace op foran, nemlig til at køre nogle kontra, så vi kan lige sætte Pulisic ind i stedet for Lukaku. Og så tænker jeg, at vi kører, Thiago Silva ind i stedet for Rüdiger.
Lækkert. Ja, tak. Ja, så skal vi jo egentlig bare, vi skal egentlig bare holde på den her. Ned i hjørneflade med den. Ja, tak. Stille og roligt. Eden Hazard stopper op her. Holder på den. Lægger den ind. Kan vi lige få en afslutning af sted måske? Det kunne da være lækkert. Det, øj, det kan vi. Mason Mount. 2-0. Måske. Nej. Det var ikke 2-0. Det var så tæt på, men i det mindste, hvis det havde været, til, hvis det havde været muligheden for sejren det der, så havde jeg eddermame ikke været tilfreds over i branden der, men vi var heldigvis foran 1-0 i forvejen. 1-0 er altså også resultatet, som vi tager med hjem her. Legendarisk resultat. Jeg synes egentlig, for at være helt ærlig, ikke nok med, at det bare var et godt resultat. Det er også en god kamp. City holder dem fra fadet fuldstændig i løbet af hele anden halvleg, hvor det egentlig er der, de burde gå op og presse højst. De har ikke rigtig noget som helst. Jeg synes, det er også, der har klart de største chancer. Og det er også derfor, når det kommer et stykke, synes jeg, det er fuldt fortjent, at det er også, der tager sejren. Og med det resultat fik vi altså også uddelt det første nederlag i denne sæson til Manchester City, som vi som sagt kan se her. Vi ligger lige nu på en anden plads, 2 point bag City, 1 point foran Liverpool, stadigvæk super åbent det her. Liverpool har faktisk ikke engang tabt en kamp nu. De er officielt det eneste ubesejret hold tilbage i ligaen. Det er de vel også, ligesom i virkeligheden, right? Liverpool er stadig ubesejret. Jeg ved ikke om det. Det mener jeg, det er. Så ja, wow, realistisk. Realistisk. Men ja, som I kan se, som sagt, bliver det her, altså jeg kan forestille mig, at det her, det bliver det vildeste kapløb omkring titlen. Det kommer til at blive så intenst. Men inden vi hopper helt videre med noget Premier League, så har vi faktisk lige en kamp mod Heracles i stedet for i Champions League, hvor jeg tænker, for hvad her er det? Jeg tror faktisk bare, jeg simulerer den her kamp. Og den simulering, der har vi holdopstillingen, som ser således ud her med, men de er på kassen. Og faktisk har vi byttet rigtig meget rundt, som I kan se. Vi kører i forsvaret Reece James, Thiago Silva, vi kører Rüdiger, og så Marcos Alonso. Det vil sige, det er tre andre forsvarsspillere i forhold til, hvem der startede sidste kamp mod Manchester City. Også på midtbanen har vi kørt Kovacic i stedet for Goretzka, vi kører Mount i stedet for Havertz. Kanté selvfølgelig som altid på midtbanen. Man bliver aldrig træt jo. Og så foran har vi også lige smidt Hakim Ziyech igen på højre kanten i stedet for Timo Werner, men stadigvæk med Lukaku og Hazard på de to andre frontpladser. Så ja, i alt, ja, hvor mange er det så? Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6 nye spillere i startopstillingen i forhold til sidste kamp. Så ja, jeg håber ikke, det kommer til at gøre alt for meget. Som sagt, det er trods alt kun Heracles, vi møder. Så lad os bare få simuleret den her kamp. Det går spillet, og så står den 1-0. Ja tak. Mateo Kovacic, han kvitterer lige med en base, efter han får lov til at starte den her kamp. Det kan vi lige se. Oj, og der står også 2-0 her. Mason Mount, jeg nåede slet ikke lige at miste det. Jeg sætter min controller til opladning. Men 2-0 også. Ja tak. Oj, så bliver det 3-0. Ja, det gør det da. Er det Kovacic igen? Det er Kovacic igen. Manden er bare blevet til en goalscoring machine. Altså, hvad mere kan jeg sige? Nå, men jeg tror faktisk bare, vi er på det punkt, hvor... Lad os bare springe til... til resultatet. Det blev simpelthen 3-1. Jesus Christ, okay. Ja, der var kun en halv time 3-0 til os. Jeg tænker, vi simulerer den færdig og ser, hvad der sker. Det eneste, der skete, det var så, at Heracles faktisk ikke scorede, men nej. Oh well, vi vinder stadigvæk. Jeg tager det. Og så er vi tilbage med endnu mere Premier League, fordi nu skal vi altså møde Southampton, som ligger nummer 19. Det er nummer 2 mod nummer 19 i Premier League i den her kamp her, som sagt, mod Southampton. Så jeg forventer absolut kun 3 point. Og den startopstilling, som skal hjælpe os på vej mod de 3 point, det er altså det samme, fuldstændig samme hold, som spillede mod City. Genvalg til samtlige spillere, det vil sige Mendy, Walker, AC, Rüdiger og Spinazzola står nede i den bagerste kæde. Så har vi Kanté, Goretzka, Havertz på midtbanen, og selvfølgelig Werner, Hazard og Lukaku op foran. Der er ikke så meget der at komme efter. Altså jeg tænker, det var sådan en god kamp, vi spillede mod et så godt hold som City, så hvorfor ikke bare fortsætte den fantastiske stime? Det er godt spil det her, Eden Hazard, ind i banen, der skal være 1-0, der skal simpelthen være 1-0 der. Godt spil, der er ikke offside der vel? Det er der ikke, og så står den 1-0 til os, ja tak. Der var den nemlig, Eden Hazard lægger den på tværs til Kai Havertz, der gør det til 1-0. Det skulle jeg godt takle det der, kan til. Ja, yeah, en mod en mod McCarthy, der igen, der skal bare være mål. Godt spil det her, Lukaku, hvis der ikke står 2-0 nu. Ja,
Jeg synes, jeg var bange for, at placere den for langt ud i siden. Det gør jeg åbenbart ikke. Den sad lige på ham. Vi får den igen her til gengæld. Nej, heller ikke der. Hold nu kæft, mand. Det er godt spillet, Timo Werner. Lad os da bare prøve afslutning. Det var faktisk en virkelig god afslutning. Indlægget, den ligger lige i skallen på Lukaku. Igen. Igen er der ikke mål. Det er godt nok utroligt, altså. Godt vand rundt af Lukaku. Hvis der ikke er mål nu. Tak skal du have. Der var den endelig. Det var ed og mag med os på tide, mand. 2-0 til at stoppe den her. Det er så fortjent, som noget overhovedet kan være, altså. Og så bliver der flere til halvleg lige bagefter. 2-0 til at stoppe den. Altså, som sagt, fuldt fortjent. Vi har legit haft sådan 40 chancer. Det er faktisk ret utroligt, at vi kun har fået en 2-0 her. Kan man egentlig ikke se expected goals? Bare kan lige hurtigt tjekke, hvad den siger til det. I hvert fald. Ja, 4,4 i expected goals. Southampton har haft 0. De har ikke engang haft en afslutning. Det er faktisk ret vildt, men altså, lad os bare lige få lavet de tre udsætninger med det samme. Fordi jeg vil egentlig bare gerne have dem brugt og give noget spil til nogle af de spillere, der ikke spiller så ofte. For eksempel Thiago Silva i stedet for Rüdiger. Vi kører Pulisic ind i stedet for Hazard. Og så kører vi så Ul ind i stedet for Goretzka. Det er simpelthen bare for at få roteret rundt så meget som muligt, mens vi stadigvæk kan. Godt spil det her. Pulisic, han er i dybden. En mod en mod keeperen. Han skal også have en basse. Det skulle han ikke. Det skulle han ikke, nej. Godt spillet endnu en gang her. Lukaku. Så skal det være 3-0. Og det bliver det også. Ja tak. Endelig. To basse af Lukaku. Hvorfor laver du den jubelsvig? Det er altså ikke... Altså, jeg sværger, det er ikke det, jeg laver på stikket. Men åbenbart, så føler de, at ja, det er den jubelsvig, du laver, Kraus. Okay, nice. 3-0 til os, og prøv at høre, jeg gider ikke engang spille mere tid på det. Lad os bare springe til resultatet her. Den igen simpelthen 3-1. Jeg sværger, det her, det er ikke kun, ikke nok med, at det her, det er allerede anden gang i den episode, at jeg har simuleret, og så har modstanderen scoret et enkelt mål i anden halvleg, uden at vi selv har scoret nogen. Jeg sværger, det også skete i sidste episode, eller for episode, en af de andre episoder, hvor jeg har simuleret en kamp, og så var det også, som vi var foran fucking hurtigt, og så skete der bare ikke mere. Sådan resten af kampen ud over, at modstanderen scorede et enkelt mål. Men okay, de havde en chance, de scorede på den. Så sådan så er det fuldstændig ligegyldigt. Vi får altså... Har man 5 udskiftninger? Jeg skulle lige sige, hvorfor har vi... Hvor bliver mine andre udskiftninger af? Siden Cirkel blev skiftet ind, og Manu blev skiftet ind. Har man 3 udskiftninger? Eller 5 udskiftninger? Det vil sige slet ikke. What the fuck? Nå! No. Nice, okay, cool, det vidste jeg så absolut ingen idé om. Ikke at jeg kommer til at bruge mandsom, jeg tror bare, jeg kommer til at fortsætte med 3, men stadigvæk, what the fuck, no, nice. Anyways, som sagt, 3-1 vinder vi her mod Southampton, fuldt fortjent. Jeg simulerede bare kampen, fordi jeg tænkte, ja, vi havde så godt styr på, men der er ikke nogen grund til, at jeg sad her og spillede kampen færdig. Så ja, dejlig sejr, det tager vi da gerne. Og vores næste opgave står altså her med på oprykkerne fra Brentford, som vi skal møde på udebane. De ligger nummer 15 pt. Så det er to sådan, jeg vil sige bundhold, i hvert fald to lavere placerede hold, vi møder i streg. 3 point mod Aston Villa, eller undskyld, mod Southampton, så ja, lad os da håbe, at steamen bare fortsætter. Og ved I hvad, så tror jeg faktisk samtidig lige, at jeg prøver noget nyt, at jeg vil prøve med en 4-2-2-2 i stedet for. Det er også den, jeg prøver altid med team. Jeg er super glad for den faktisk. Jeg vil lige give en skud for at se, hvad den egentlig kan gøre for os. Fordi jeg føler ikke rigtig, det fungerer med den der 4-3-3 offensiv der. Nu ved jeg, at vi lige har fået 2 sejre i streg her, men spillet synes jeg faktisk ikke rigtig har været sådan så prangende i forhold til, hvad jeg ved, jeg godt kan få det op på. Så vi prøver den her som sagt 4-2-2-2, hvor vi kører med Mendy på kassen, Walker, AC, Rüdiger og Spinazzola nede i forsvaret med Kanté, Goretzka som de to defensive midtbanespillere, Hazard og Havertz som de to offensive midtbanespillere, og selvfølgelig Timo Werner og Lukaku op foran. Åh, det er godt spil. Ah, okay. Også lidt uheldigt, det er Kanté, der skal op og vinde den der hovedstødsduel, og så er det også bagefter afslutningen fra Tom Davies, der går heldigvis fordi lige forbi stolpen. Godt spil. Ej, man. Ed, og man vil godt vundet rigtig godt det der. Lukaku. Okay, jeg prøver i to omgange. Jeg prøver i to fucking omgange at spille Lukaku, altså. Så ender den i stedet for til Hazard. Vi får da alligevel til en afslutning afsted, som faktisk er ret kvalificeret, men det var da pisse frustrerende der ellers. Lækkert.
Rikke, ja tak. Timo Werner, han er der igen. Han skal da bare have den. En mod en mod keeperen. Hvordan tager han den der? Hvordan tager han den der? Nej, hvor er det sygt, han lige får en hånd på, mand. Sådan, Goretzka. Det er så godt brudt. Og så skal han bare have den her. Kai Havertz, Timo Werner igen. Ny mulighed til ham. Højre skår i den udefra. Og igen går den lige forbi mål. Halvlejens forhold er blevet forhold til det, der gjorde der også 0-0 ved halvlejen, men pff, vi burde simpelthen have været foran her. Det skal der altså lige rettes op på i anden halvlej. Timo Werner, en gang til. Ej, hvor er det vildt, vi ikke har scoret endnu, mand. Hvad sker der her? Det er godt vundet. Prikke til Timo Werner. Timo, igen. Oh my god. Nå, vi skal lave nogle udskiftninger. Ja, lad os prøve at se, om vi kan finde noget, der er værd at skifte ind. Mason Mount måske i stedet for Havertz. Rhys James. Lad os prøve at smide ud i stedet for Spinazzola nogle friske ben derude. Og fuck it. Lad os tage Pulisic i stedet for Lukaku, fordi han er ved at være rimelig træt. Kom nu, Timo. Timo, det her, det er chancen. Thank fucking God for, at vi scorer her. Oh my god, jeg var ved at gå ud af mit gode skin. Hvis han havde brændt der, Timo, jeg havde været så pissed. Men okay, det er så fortjent, som det overhovedet kan være. Det er så godt afspil også. Det er så, der ligger i dybden. Timo Werner, den her gang, der slår han altså ikke fejl. Godt vundet. Og Timo igen. Igen Timo, han har været meget involveret i den her kamp her. Hvem har vi med? Mason Mount. Ja tak. Lukker og slukker mod Brentford. Gør det til 2-0. Timo Werner igen super involveret. Jeg stolede altså ikke på ham den her gang. Jeg tænkte, nej, prøv at jeg skal være 100% sikker på, at vi får et mål her. Ikke noget med at prøve at afslutte derfra. Jeg tænkte, vi stopper op. Hvem har vi med? Ja, vi havde en 3-4 spillere med, vi kunne have spillet den til. Eller en 2-3 stykker. Mason Mount ender med at få den. Sparker den ind til 2-0. Okay, skal vi lige have en sidste mulighed med Brentford. Selvom der er spillet over de 2 minutter, så får de åbenbart lige lov til at tage hjørnsparket. Men de, ja, den griber han. Og så er der fløjtet af 2-0 til Arbe. Altså sejren her. Super lækkert og super fedt at se. Jeg vil faktisk sige, jeg synes, den her formation sådan rimelig meget viser sig at være det værd. Den viste sit værd, i hvert fald bevist sit værd her. Fordi, let's be real, vi var all over dem. Altså, der var så mange muligheder, vi havde, hvor vi skulle have afgjort kampen langt, langt tidligere. 3,7 expected goals, 11 skud mod deres eneste, som var, ja, det var vel Tom Davis' der i starten af kampen. Det var også deres eneste, faktisk en god mulighed, men det var absolut eneste, de skabte. Ellers var det også, der sad fuldstændig på det. Og med det, så skal vi altså igen i aktion i Champions League. Den her gang skal vi møde Malmø. Vi har som sagt spillet i første to kampe. Den første fik vi uafgjort mod Juventus, og så vandt vi lige mod Heracles før, da jeg simulerede. Men den kamp bliver altså først i næste episode. Fordi, mine damer og herrer, det var alt at komme efter i den her episode. Jeg har spillet de tre kampe, som jeg plejer, og jeg simulerede en enkelt en også. Jeg er stadig lidt tvivl om, hvordan jeg skal gøre det helt præcis, men jeg tror, honestly, jeg tror ikke engang, fordi jeg vil gøre noget fast. Jeg tror bare, vi tager det, som det kommer. Hvis jeg har lyst til at simulere et par kampehister her, så gør jeg det. Hvis ikke, så spiller jeg dem. Det vigtigste er bare, at jeg spiller minimum de tre kampe per episode. Det er sådan set det. Så ja, det var altså det, som sagt, for den episode, mine damer og herrer. Er der altså, jeg kan sige, en selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi er I med alle sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.